Jeg sidder her hjemme i min have. Jeg sidder faktisk her foran bålet. Det er rigtig hyggeligt, og det er jo et trygt sted for mig. Der arbejder jeg jo rigtig, rigtig meget. Og grunden til, at jeg laver den her video, det er, at rigtig, rigtig mange de henvender sig til mig og siger, hey Henrik, jeg kan få det til at fungere hjemme i haven med min hund. Jeg kan få det til at fungere på træningsbanen med min hund. Den kan sit, stå, dække og hoppe på højre øre, og hvad ved jeg. På træningsbanen og derhjemme. Men jeg kan ikke få den til at gøre noget som helst ude på vejen. Af alt det, jeg har lært den på træningsbanen. Eller alt det, jeg har lært den i min have. Det, jeg har trænet på træningsbanen og taget med hjem i haven, det fungerer. Ja, hunden de arbejder af billeder. Så de to billeder, dem er de fuldstændig trygge i. Ligesom jeg er tryg i at være her i min have og hygge og alle de her ting. Det er rigtig dejligt. Det kender jeg. Det gør hunden også. Fordi det er det, du har trænet. Det er det samvær, du har med din hund. Hver tirsdag til træning. Ej, det fungerer. Ej, det er rigtig godt. Så kommer du hjem alle de andre dage. De andre 6 dage om ugen. Og så træner du hjemme i haven. Ej, det fungerer. Det er rigtig godt. Og du har tid. Det er rigtig fint. Men du skal også lufte din hund lidt en gang imellem. Så du siger, hey, den skal også ud, og den skal i hvert fald ikke skide i haven. Så jeg skal i hvert fald ud med den. Og der, uanset om du så begynder at hive nogle af alle de her tricks frem, som du kan på træningsbanen, og du kan inde i din have, så kan du ikke få det til at fungere ude på vejen. Fordi hunden, den har det her med, at den skal skide og tisse, og sådan er det. Den anden, det er, at når den ser billeder på den måde, og du hiver det her op, så er du gået for hurtigt frem. Du er simpelthen gået for hurtigt frem. Det handler om at tage hunden med ind til byen, lige så stille og roligt. Tag den ud, sæt dig på en bænk sammen med hunden. Hunden, den kan jo godt sidde ved siden af dig, for det har du lært til træning. Lige så stille og roligt, så sidder den bare der og scanner og kigger, og er helt rolig. Ligesom den var på træningsbanen. Du starter altså fuldstændig forfra, fordi det er et nyt billede. Du kan ikke forvente, fordi din hund kan 10 ting på træningsbanen, de samme 10 ting hjemme i haven, så kan den ikke de samme 10 ting i hele verden. Det kan den ikke, fordi du ikke har trænet det. Så det kan du ikke. Så du kan ikke forvente, at den kan de her 10 ting. Så kan den også de 10 ting inde i byen og på stranden og hvad ved jeg. Nej, det kan den ikke, for du ikke træner det. Fordi du forventer det. Så lad være at forvente det. Du forventer simpelthen for meget af din hund. Og du har for lidt tålmodighed til at træne det her. Og det vil sige, og det er jo fordi du forventer, jamen den kan det her. Det ved jeg. Jeg får så mange henvendelser om det. Hvorfor kan det ikke fungere? Hvorfor kan det ikke fungere? Men det er fordi du ikke har 100 kilo tålmodighed. Du er simpelthen bare lidt til at læse 100 kilo tålmodighed ned i lommen. Og så træne din hund. Igen og igen i nye billeder, men i de samme tricks med nye billeder, stille og roligt, og du har langsomt travlt. Nogle gange så er hundetræning altså 2 og 3 skridt frem, og så er det 1 og 2 skridt baglæns. Sådan er det. Når du kan det hele på træningsbanen, så er du altså nødt til at starte på level 1, når du tilbyder de nye steder. Det vil jeg bare godt sige til jer. Det er derfor, at det går galt derude, og jeres hund så trækker der. Den trækker ikke i haven, den trækker ikke på træningsbanen. Den kan måske endda gå løs. Blandt hunden og alt muligt andet, og går zigzag og alt muligt andet. Det kan du da ikke gøre med nye fremmede ting og nye fremmede steder, for det er nye billeder. Du er simpelthen nødt til, forestil dig, at du er nødt til, at du har et lærred, ligesom en maler. Det er helt tomt. På træningsbanen, så begyndte du at fylde det op. Sådan ser det ud. Så lavede du næsten et kopibillede derhjemme i haven. Nå, det ligner det der, jeg lavede over på træningsbanen. Nu står du bare med et helt nyt lærred og skal ind i byen. Jamen, du skal egentlig bare gøre det samme. Lige så stille og roligt, lige så lang tid, der har taget dig på træningsbanen, lige så lang tid, der har taget dig hjemme i haven, lige så lang tid tager det for dig at træne det inde i byen, eller på stranden, eller på måden, eller hvor du vil gøre det. Det er fuldstændig det samme. Du har det her lærred. Frem med det samme pensler. Bare lav det samme. Stille og roligt. Du har bare langsomt travlt. Du skal bruge lige så lang tid på det nye, som du brugte på det gamle. Jamen det kan da ikke passe, fordi min hund kan jo de her 10 ting. Nej, den kan de 10 ting de 2 steder. Den kan det ikke det 3., 4., 5., 6., 7., 8. sted. Det kan den, hvis du tager et nyt lærred hver gang og laver en kopi af det billede, du har lavet. Derfor fungerer det ikke. Det er fordi, at I går simpelthen for hurtigt frem. Så lad være med det. Det var bare lige en hurtig reminder til jer derude om, at hvorfor kan vi ikke få det til at fungere, og hvad er det, vi skal gøre for at få det til at fungere. Så god arbejdsløs til jer derude. Og vis mig gerne nogle videoer af jeres hunde, der kan en helt masse. Det vil jeg super gerne se. Både på træningsbanen i haven og de her 7, 8, 10, 12 steder, om det så på månen. Sæt det ind på vores, dogwhisper.dk inde på Facebook. Vi vil super gerne se det. Jeg elsker at se, når nogen laver noget med sin hunde. Så lad mig se, hvor langt de kommer omkring det. Nu vil jeg gå ind og spise lidt frokost. Og så kan I andre jo tænke lidt over den her. Kan I have en god dag?